Og far, jeg takker dig. Jeg takker dig for, at du bare er centrum i vores liv, far. Ligesom vi har sunget her, far. Og far, jeg takker dig bare for, at vi bare kan give os over til dig. Takker dig bare for, at du bare har omsorg for os. Jeg takker dig, fordi du bare vil os alt det bedste. I Jesu navn. Amen. Det er helt mærkeligt at skal sige, at det er rart at være tilbage igen. Ja, at komme som gæst, det er jeg ikke vant til. I hvert fald ikke lige her. Ja, det var godt, at jeg kunne komme. Ja. Ej, det er jo egentlig fordi, at bare lige lynhurtigt, at vi har valgt at komme i en kirke, hvor der er teen church for vores pigers skyld. Så det er jo sådan set derfor, at vi har valgt at bakke op om en anden kirke. Men selvfølgelig, vi er jo stadigvæk her i lokalområdet og vil tjene her. For det føler vi også, at det er vigtigt. Ja. Jeg har søgt Gud om at få et ord. Jeg har sådan haft flere sådan i tankerne. Det første, der kom til mig, inden at, som jeg vidste, jeg egentlig troede, jeg skulle tale om, det var omkring de der vise mænd. Det passer jo godt her, 14 dage før juleaften. Men det var ikke lige det, at jeg skulle tale om. Kommer jeg i tanke om, at her i morges, der fik jeg sagt lidt underligt til Bertha. Fordi at jeg sagde til hende, nu kan vi tælle ned. Nu er der 14 dage til vækkelse. Så kan I sige, tænk, hvad tænker han der på? Hvad er der sker om 14 dage? Det er juleaften om 14 dage. Hvad sker der også om 14 dage? Folk, de strømmer ind i kirkerne. Så en gang om året har vi vækkelse. Men det, jeg også synes, der er sjovt at sætte til Bertha, det er, at det er nok også den tid på året, hvor vi har den korteste prædiken. Og har den korteste gudstjeneste. Det er lidt tankevækkende. Nå. Jeg søgte Gud. Og fik ordet, at jeg skal snakke om Johannes. Det er der egentlig også lidt jul i. Når man tænker på, hvad der står her i Johannes kapitel 1. Fra vers 6. Et menneske stod frem, sendt af Gud. Hans navn var Johannes. Han kom for at pege på det lys, som at alle derinde skulle komme til at tro. Han var ikke selv lyset, men han skulle aflægge vidnesbyrd om lyset. Det sande lys var på vej ind i verden, og det skulle bringe lys til et hver menneske. Johannes, han skulle bringe gennembrud. Johannes, han var sendt forud for det vi fejrer her om 14 dage, juleaften. Han var sendt i forvejen. Gud, han havde valgt at sende ind i foran Jesus, for at bane vejen. Det er jo egentlig også det, vi er sendt til. Vi er sendt ud i verden for at bane vejen for Jesus. De kan møde Jesus. Det er egentlig det. Vi skal blive sendt ud for at disciple verden. For at vi kan pege frem på Jesus. Der står her i Lukas evangeliet, det første kapitel. Fra vers 8. En dag, da Zakarias var i færd med at tjeneste i templet, for det var hans lod at tjene i denne uge, tilfaldt det ham ved lodtrækning at gå ind i det hellige rum for at bringe røgelsesoffer. Imens han var i færd med det, stod der en forsamling af jøder uden for templet og foregården og bad. De plejede, når der brændes røgelse. Pludselig fik Zakarias i templet øje på en engel, der stod på den højre side af røgelsesalter.
og det gjorde ham skrækslagne. Vær ikke bange, Zakarias, sagde englen. Jeg kommer for at fortælle dig, at Gud har hørt dine bønner. Din kone Elisabeth vil få en søn, som du vil kalde Johannes. For han vil blive en stor glæde for dig selv og mange andre. For ved ham blev en af Guds største tjenere. Han må aldrig drikke vin eller øl. Han vil blive fyldt med Helligånden allerede før han blev født. Og mange af Israels folk vil vende sig om fra deres ondskab og søge Herren, deres Gud, når de hører ham tale. Johannes vil træde frem i profeten Elias' ånd og kraft, og han vil hjælpe forældre til at blive forsonet med deres børn og hjælpe de ulydige til at forstå Guds visdom i at gøre Guds vilje, og han vil gøre folket parat til at møde Herren. Han læser om, at Zakarias, han blev egentlig valgt ved lodtrækning til at gå ind i, ind i templet. Ind i det allerhelligste. Det var sådan, ind i det allerhelligste. Der, når præsten han skulle ind i det allerhelligste, så blev det sådan, bundet sådan et reb omkring hans ben. Fordi at når han gik derind, så skulle han ind og møde Gud. Og man vidste, hvis man så Guds ansigt, så kunne man ikke overleve. Så er det godt at have sådan en snor, så man kunne trække ham ud igen. Fordi at man ville ikke risikere, at der er andre, der skulle komme ind, og så at de skulle dø på stribe. Men jeg synes, det er meget pudsigt, at Gud han bruger en lodtrækning. Det kan godt lyde som tilfældigt, at det lige fra var Zakarias, der skulle derind. Jeg tror ikke på, at det var tilfældigt. Gud han kan godt bruge en lodtrækning til at gøre noget, som han egentlig gerne vil. Nogle gange kan vi også godt have, når vi hører fra Gud af, altså, eller møder hinanden eller et eller andet, at det der, det er tilfældigt. Så kan jeg jo tit have, hvis man møder en nede i byen, når man er nede af handen, at det der, det er tilfældigt. Men jeg tror ikke altid, det er tilfældigt. Specielt ikke, hvis man er kommet derned som et sendebud til at fortælle, til at feje frem på Jesus. Så kan det bare ikke være tilfældigt. Eller så bruger Gud tilfældighederne. Det kan man selv vurdere. Zakarias, han møder en engel, der fortæller ham, at hans kone, at de skal få en søn, og han skal hedde Johannes. Og han må aldrig drikke vin eller øl, og han skal være afholdende. Gud, han rejser en person op, som sådan set skal være afholdende i alt. Og det vil sige, at han har sikkert ikke været med til en masse fester og sådan noget. Jo. De har jo vidst, han skulle være afholdende. Der har jo været noget, han skal være parat til at vise hen til Jesus, der skal komme. Han skal være den, Gud havde valgt til at skulle gå forud. Jesus, ham kaldte man faktisk en ædedolk og en drukkenbolt. Men hvis vi læser i Matteus evangeliet, det 11. kapitel, så får vi det ind i det rigtige forhold. Fra vers 12. Lige fra begyndelsen virkede... Ja, lige fra Johannes begyndte at virke, var Gud rige mødt med visdom og mod og modstandere og sørger for at komme det til livs. Både Toren og alle profeterne til og med Johannes har profeteret om Guds rige. Og hvis I ellers vil tro det, så er det Johannes, den profet, som der er forudsagt skulle komme før Messias. Lad dem høre, der har ører.
Hvordan skal jeg beskrive den slags mennesker? Forestil jer nogle børn, der sidder på et torv og råber til deres kammerat. Vi spiller på fløjte for jer, men I vil ikke være med til at synge eller danse. Vi spiller sørgesang, men I vil ikke være med til at sørge. Sådan har folk det også ringeagt over for Johannes Døberen og mig. Johannes levede i afholdenhed uden fester, og folk sagde om ham, han er bare ikke rigtig klog. Derefter kommer menneskesøn, som både spiser god mad og drikker vin, og folk siger om ham, sikke en ædedolk og en drukkenbold. Tænk, han har ven med de værste syndere. Nuvel, Guds visdom erfarer dem, der følger dem. Dommen over byerne, der har forkastet Jesus. Jesus samkalder de en ædedolk og en drukkenbold. Men det var, fordi de så ham i forhold til Johannes Døberen, som var fuldstændig afholdende. Det er ikke ens betydet med, at Jesus han drak sig i hegnet. Det tror jeg ikke, han gjorde. Han kunne godt lave vand om til vin til en bryllupsfest. Også selvom de var sådan lettere beruset, så lavede han alligevel vand om til vin. Så de fik den bedste vin til sidst. Normalt fik de den bedste vin først. Men Johannes Døberen var jo kendt for, at han var afholden. At det var ham, der skulle være ude i ørkenen. Og han skulle leve af græshopper og vilde bier, sonning. Og det var meget spartansk. Jeg synes også, det er fantastisk, at når man læser om Johannes, at Helligånden var med. Han har fået Guds ånd, fået Helligånden inden fødslen, helt inden han blev født. Det er faktisk fantastisk, at man kan få Helligånden. Det er vi jo mange, der har oplevet, efter vi er blevet født, og efter vi er kommet til tro på Jesus. Der står også, at da Maria var over at besøge Elisabeth, at der sprang han af glæde ind i hans mors mave. Ja, han kunne genkende ham. Der var en ånd af samhørighed, også uden han havde kendt ham. Jeg vil tage lidt fra Efeserbrevet, det fjerde kapitel. Jeg ved godt, der er lidt mange skriftsteder den her gang. Ja. På Herrens vegne siger jeg, I må ikke længere leve som de gudløse. De har ikke noget mål i livet. På grund af deres formørkede tankegang, deres uvidende om Gud og deres afvisende holdninger og fremmedgjort for dette liv. Gud vil gerne give dem. Det er dem, der... Ja, det rager dem en parband, hvad der er Guds vilje. I deres egoisme har de forkastet sig ud i umoralsk livsstil. Der vil jeg lige stoppe her. Det er... Ja, Efeserbrevet, kapitel 4, vers 17. Der står her, at det rager dem en parband, hvad der er Guds vilje. Helt sikkert, så er det ikke kristne, som det er ikke dem, han taler til. Det er dem, som der har valgt at tro på ham, at han siger det til. Så det er faktisk meget hårdt over, at der er faktisk nogen, der lever sådan, at det rager dem en parband, hvad der er Guds vilje. Fordi de lever i deres egoisme, for at kan leve i umoralsk livsstil. Nu når man forbereder sig til sådan en prædiken her, så er det klart, så taler Gud også til en.
Og det gjorde han også på mit arbejde. I den her uge her, der skulle jeg lave noget andet, end jeg plejede at lave. Og så er der sådan nogle steder nede på arbejde, hvor der er sådan nogle værkstedsplakater. Og det er ikke sådan en Don Deere-trak, som jeg har haft på mit værelse en gang. Så jeg var faktisk glad for, at jeg egentlig kunne gå hen på et andet sted, og så udføre mit arbejde. Så jeg var fri for at kigge på de der plakater der. Fordi at jeg er lidt anderledes nede på arbejde end så mange andre. Der kan være lidt, hvad? Halleluja. Ja, halleluja. Der kan være lidt værkstedshumor, hvis man forstår det jo. Nede på sådan en arbejdsplads jo. Men jeg har jo mange år sagt, at jeg har bare glidet mit liv til Jesus. Så hvorfor skal jeg ride med på den bølge og fortælle softe vidtigheder og sådan noget grine med på dem? Nej, jeg vil hellere bare holde mig lidt mere for mig selv. Ikke fordi man ikke skal blande sig med andre, men man kan hurtigt blive med et med det, med sådan en humor. Som der også var blevet sagt før, hvad dit hjerte er fuldt af, flyder din mund over med. Jeg har selv været i den skole, man siger, hvor overbevist om, jeg har sagt det flere gange. Selv været i den skole, hvor jeg sådan set har lyttet til, hvad er det, jeg siger ud af min mund? Hvad mit hjerte er fyldt af, flyder min mund over med. Så det vil sige, at din mund flyder over med det, som der kommer. Den der, hvor du ikke når at tænke over tingene. Hvor du bare får sagt tingene. Det er det, munden flyder. Det er, hvad munden flyder over med. Der står videre her fra vers 20 af, stadigvæk i Efeserbrevet, det fjerde kapitel. Sådan må I ikke leve. I er blevet undervist om Kristus. I har lært sandheden hos Jesus. Derfor skal I aflægge den gamle livsstil, som I før i tiden var blevet bedraget af jeres begær, og var på vej mod fortabelsen. I stedet for skal I forny jeres tanker og sind. I skal iklæde jeres nye liv, som I iklæder jer, ja, som Gud har givet jer, så I kan ligne ham og leve i ren samvittighed i lydighed mod sandheden. Aflæg løgnen til side og tal sandt til hinanden. Vi er jo lemmer på det samme legeme. I bliver oprørt over noget, der synd ikke. Lad ikke solen gå ned over jeres vrede. Lad ikke djævlen få fodfæste i jeres liv. De som plejer at stjæle, skal holde op med det og bruge deres hænder til noget godt, så de har noget at give dem, der har brug for hjælp. Undgå sårende ord. Hvor mange gange har vi ikke prøvet det? Jeg ved i hvert fald, jeg har. Jeg har før kommet til at såre mennesker. Jeg har også før sagt nogle ting, som jeg før har haft lyst til at bide tungen af mig selv, for man godt kunne have lyst til at trække tingene tilbage igen. Og ikke have sagt det. Men hvor det er blevet sagt. Nej, vi skal fortælle. Både sin kone og nogle andre, alle dem, man er sammen med, fortæl dem opmuntrende ord. Fortæl dem, Jesus er med dig. Det er bare så vigtigt. Fordi Jesus, han er med os. Jeg kan huske, eller Gud har mindt mig om, at jeg var til gudstjeneste i kirken i Ølgod, der hed Sion. Der var en mand, der hed Prince, der var gæstetaler. Jeg kan ikke huske prædiken, men jeg kan huske,
bagefter prædiken, der gik han hen til mig, lige og pegede mig ud, at jeg skulle komme op til ham. Så sagde han til mig, hjemme på dit værelse, der har du nogle ting, som der bare ikke behager Gud. Gå hjem og gå op med det. Gud han med det samme. Så kunne jeg bare, der var to ting, jeg skulle hjem og gå op med det samme. Den ene ting, det var en LP, som der hedder Øl af Gud. Det er med Måner og Islund. Det er jo bare sjov. Gud, hvorfor skal man egentlig gå op med det? Det er jo bare humor. Men jeg tror, Gud han synes, det var dårlig humor. Så det er jo ikke noget offer for mig. Så jeg tog hjem, og så knækkede jeg den plade. Så der er ikke andre, der kom til at høre den. Det kan godt være, at han har lavet mange eksemplarer, men nu knækkede jeg den. Der var også en anden ting. Det var, at han havde hestesko op på mit værelse. Og jeg havde egentlig fået at vide, at hvordan en hestesko, den skulle hænge. At den skulle hænge på en rigtig måde og sådan noget, fordi ellers så... Og den skulle hænge fast, for ellers så gynger satan i den, og der er en hel masse overtro med det der. Ja. Så den røg jeg også ud. Det var ikke et problem for mig. Fordi jeg vidste godt, hvem siger, at det der, det er overtro. Det er ikke for os kristne. Det er overtro. Men hvis Gud han vil have, at jeg skal væk med det, så væk med det. Så han også, at jeg havde en ørering i. Så den bad ham om at tage ud. Og så kastede han den væk. Jamen altså, jeg havde været på efterskole, og det var jo... Ja. Man havde bare forsøgt at sætte den rigtige side, så man ikke vidste, man var bøsse. Så det, der var jo ikke noget galt i det, synes jeg. Så, ja. Men han sagde til mig, ved du godt, hvad det betyder, med at du har ørering i øret? Det betyder faktisk, at man er slave af en anden Gud. Det var sådan, at nu når man havde aftjent sin, den der tid, hvor man har været slave i, når man har aftjent den, så kunne man frivilligt vælge at sige, at jeg banker en syl igennem mit øre, for som symbol på, at jeg for altid vil... være slave under den her. Og det forbandt han så med, at når man som mand havde lavet hul i ørerne, eller havde ørering i, så var det et symbol på, at man ville være slave af sønnen. Så den tog han og kastede væk. Og jeg har ikke haft ørering i siden. Men jeg har stadigvæk hul. Så for mig var det rigtig godt, hvad man siger, at komme ned til Sion. Nu når man sådan er lige er blevet kristen. Jo. Og komme ned, og så er der en, der fortæller, at det der, det må du gå op med. Der er noget synd der, som du må gå op med. Her i søndags. Nu skal jeg lige have den. Der havde Tom taget en tekst frem for første Samuels bog, det femte kapitel, fra vers 15-25. Nu blev det jo læst i søndags, jo, så prøver jeg jo ikke at læse det op igen en dag. Jo. Det handler om Israel, som der er i kamp mod amerikitterne. Og det er jo sådan set, når man læser det gamle testamente, når de er ude og lave krigsførsel der. Når de er ude besejrer fjenden, så havde Gud sagt til dem, at I skal udrydde det hele. Og det gjorde de så bare ikke lige helt. Det samme er det med os, når vi har synd i os.
det Gud han peger på. Altså, vi skal udrydde det helt. Jeg havde nogle ting, som ikke rigtig betød noget for mig. Det var jeg egentlig glad for. Noget af det, jeg havde i tankerne, det var, at jeg var vild med Kim Larsen. Specielt på det tidspunkt, jeg havde en masse CD'er og sådan noget. Så jeg tænkte bare lidt på, altså, Gud, bare du behøver ikke lige pege på det, i hvert fald. Sådan kan vi jo godt have nogle ting, som vi siger, at som vi håber på, altså, det Gud, det behøver du sig lige pege på, så jeg skal have gjort op med det. Men her, israelerne, de har været i kamp, og så har de ikke udryddet det hele. De har beholdt nogle får og lidt dyr, sådan, sat til side til sig selv. Jamen, så når Gud han peger på det, altså, så kan man jo godt lige offer det til. Det er jo, vi har samlet til et større offer for dig. Sådan kan vi også godt have det med vores synd en gang imellem. Med noget synd, man siger, det der, det betyder ikke så meget. Der kan godt være sådan lidt hyggesunder der. Man godt som lige kan. Det kan godt være lidt rart at have. Men nu er det jo sådan, at Gud han er jo den. Når han siger noget til en, så siger han det for, at man skal gøre det. Og han siger det også for, at man skal gøre det fuldt ud. Han siger det jo ikke for, at du skal holde noget af det tilbage. Jo. Nej, han ønsker. Han ønsker at have dig fuldt ud. Og det er faktisk vigtigt. Han ønsker at have dig fuldt ud. Men nu når vi snakker om synd, så kunne jeg godt tænke mig at få det i det rigtige forhold. Så jeg vil sådan set slutte af med at læse fra Johannes evangeliet, det 8. kapitel. Der står sådan her. Tidlig næste morgen vendte han tilbage til templet. Snart var mængden af mennesker samlet, og han satte sig ned for at undervise dem. En gruppe skriftledere og farisæer kom nu hen med en kvinde, som var grebet for fast gerning for utroskab. De stillede ham hen for ham og sagde, Mester, kvinden her er grebet på fast gerning i ægteskabsbrud. Toren siger, at sådan en kvinde skal stenes ihjel. Hvad siger du? De var ude på at få ham til at sige noget, som de bagefter kunne bruge imod ham. Men Jesus bøjede sig ned forover, der hvor han sad der og skrev med fingeren i støvet. Da de blev ved med at presse på med deres spørgsmål, rettede han sig op og sagde, Den af jer, som er uden synd, skal være den første til at kaste en sten. Så bøjede han sig ned forover og fortsatte med at skrive på jorden. Da de, der var kommet med kvinden, fik den besked, luskede de bort den ene efter den anden. Først de ældste, og til sidst var Jesus alene tilbage sammen med kvinden og en mindre folkemængde. Der rettede han sig op og så sig omkring. Hvor blev de af? Spurgte han kvinden. Var der ingen, der fordømte dig? Nej, herre, svarede hun. Det gør jeg heller ikke, sagde Jesus. Gå blot og synd ikke mere. Den her tekst, der er faktisk en hel prædiken i den her tekst bare, når man forstår teksten. Men Jesus han siger, jeg fordømmer dig heller ikke. Gå bort og synd ikke mere. Var det for, at hun skulle gå ud og stadigvæk leve i ægteskabsbrud? Nej, det var det ikke. Fordi han sagde, gå bort og synd ikke mere. Hun vidste godt, det var forkert. Man kan så nogle gange kan man sige, have lidt den der. Jeg har før hørt den her tekst, og har fået fra
Og Gud, han har mindt mig om, at det er en anden tid, der blev levet i dengang. Så derfor kunne det jo være, virkelig være en indgriben i det, han Gud, han egentlig siger, gå bort og synd ikke mere. Fordi hvis kvinden, hun ikke har haft en mand, så har der ikke været nogen til at forsørge hende. Så havde hun to valg. Hun kunne leve som tigger, samle det op efter høstfolkene, som der nu blev smidt på jorden, eller også kunne hun leve som prostituerede. Der var de to valg. Derfor var det så vigtigt at få en søn, eller have en mand, som kunne forsørge en på det tidspunkt. Så når Jesus han siger, gå bort og synd ikke mere, så må han jo også have gjort det muligt, for at hun ikke kan synde. Hun skal jo have muligheden, hvis Jesus sætter en fri, hvis han sætter mig fri for synden, så sætter han mig også i, at så har jeg også et valg. Jeg kan lade være, eller jeg kan gøre det. Det er mit valg, fordi han har sat mig fri. Det er jo egentlig det, Jesus han kom herned for at sætte os fri, for at vi kan tage det valg. Enten vælge det ene, eller det andet. For mig i mit liv har jeg valgt helt fra starten af at sige, det her ord, det er sandt. Så mine tanker og alt hvad jeg vil, det skal underordnes under det her. Så hvis Guds ord siger, det er forkert, så er det forkert. Hvis Guds ord siger, det er rigtigt, så er det rigtigt. Det kan godt være, det udfordrer mig. Og det udfordrer mig begge veje. Det udfordrer mig både med, når han siger, at jeg skal aflægge min synd, men det udfordrer mig mindst lige så meget, når han siger, at vi skal gå ud. Gå ud i alverden og forkynd det gode budskab. Dem, som er syge, dem skal I bede for, så det bliver helbredt. Det udfordrer mig. Og det udfordrer mig rigtig meget. Fordi det er så meget imod ens natur at gå hen og sige til en, må jeg godt lige bede for dig. Jeg ved, Bertha og en anden af de har været både på helbredscafé, og de har været til ude på gaden og snakket med mennesker. Og de kommer helt opløftet hjem. Yes, Gud have mig med. Men det er jo sådan set det, han egentlig har kaldt os til. Jeg synes, det er svært at tage den skridt. Tage det skridt ud på vandet. Selvfølgelig er det det. Men det kan være lige så svært at aflægge de synd, som man nu egentlig har kær. Hvorfor skal jeg egentlig aflægge dem? Gud. Men det skal han. Fordi jeg har en seddel her. Hvor mange har givet deres liv til Jesus? Jeg har i hvert fald. Ved du, hvad det betyder at give dit liv til Jesus? Ved du, hvad det betyder at give dit liv til Jesus? Det vil sige, at du giver noget væk. Det vil sige, at det her det kan godt være en symbol. Jeg ved godt, det er en skaldet 50'er. Men hvis nu jeg giver den væk, så er det ikke mit længere. Så har jeg ikke krav på den længere. Sådan er det også. Når jeg giver mit liv til Jesus. Ja, han ser helt underlig ud. Hvad skal jeg nå med den? Den har jeg da ikke fortjent. Eller hvad? Havde jeg ikke en tusind? Det kan jeg godt lide. Ja. Men ved du hvad? Jeg havde faktisk noget, der var bedre til Jesus. Jeg havde mit liv. Jeg kunne give over til ham. Jeg kunne give mit liv over til ham. Fordi så kan han få lov til at råde over mit liv. Det kan godt være, at jeg ikke altid synes, det er sjovt. Men jeg har jo givet det til ham. Hvorfor bruger jeg så meget tid på at trække det tilbage? Det kan man egentlig godt undre sig over. For det gør man. Fordi altså, noget må jeg da have tilbage. Noget må jeg da kunne råde over. Jeg må da kunne råde over lidt. Bare lige lidt. Lidt af mit eget. Hvorfor skal du have alt? Kan ikke bare lige have lidt? Nej. Jeg har givet mit liv til Jesus. Men så er det jo hans. Så er det ham, der råder over det. Amen.
Amen. Hvor er det godt, at vi kan give vores liv til Jesus. Og lige nøjagtigt det her med at blive mindet om de her små, som Claus han siger, hyggesønder, som man kan gå og sige, men det betyder ikke så meget. Prøv lige at slå ørerne lidt ud og høre, hvad Gud han taler til dig om. For det kunne jo godt være, at der var en eller anden hyggesøn, som du måske skulle have lagt væk, for simpelthen at kunne komme videre i teksten. Og jeg ved, netop det, som Jesus han siger i forhold til Johannes Døberen og i forhold til ham selv. Johannes han levede afholdende liv, og han blev kaldt både det ene og det andet. Og Jesus han spiste god mad og drak vin og blev kaldt en drukkenbold og madsvin, han har sagt. Men og uanset hvordan du forsøger at gøre ting for at behage mennesker, så kommer du altid galt af sted, når du er et Guds barn et eller andet sted. Så se hen til Gud. Det er ham, der er din backup plan. Det er ham, der er din opbakning osv. Tak for det, Claus. Det var dejlige ord. Godt at blive mindet om. Og gør, hvad I kan for at sende velsignelse afsted i form af ord og bøn til Bertha og Claus og Miriam og Rebecca. Ikke også? Skal vi ikke rejse os, og så beder vi sammen. Og så efterfølgende, så vil Peter informere om hans roulade og en kop kaffe. Og hvis der er så nogen derefter, som har behov for forbøn, så er I meget velkommen til at komme. Men skal vi ikke i fællesskab... det kan være, du har lyst til at bede en bøn for os, Claus, eller hvad? På at ligesom at blive mindet om de her ting, som Gud han... han måske førhen har sagt. Eller hvad? Eller skal jeg gøre det? Okay. Fra himlen her, jeg takker dig, Herre, fordi at du har bragt dit ord til os den her dag her. Og Herre, vi ved, Herre, at vi er dine børn, Herre. Vi elsker dig, Herre. Du har betalt, Herre, en fuldkommen pris, Herre. Det takker vi dig for, Herre. Men Herre, vi også bare oplever, Herre, at du minder os om den her formiddag, at der kan være ting her i vores liv, Herre, som vi må... lægge til side her, eller nogle ting her, som vi er nødt til her, og skal reagere på, som du taler til os om her. Herre, jeg beder dig om, at du vil prikke endnu mere til os her i Jesu navn her. Herre, at vi ikke må have den her tanke, at det betyder ikke noget her. Men herre, at vi må opleve, at du rører ved os her. Minder os her om det her, som vi skal lægge bort her. Minder os om det her, som vi skal gøre noget ved her, som du taler til os om her. Tak, Herre, at du giver os øjne at se med, og ører at høre med, Herre. Tak, Herre, du har velsignet os den her formiddag, Herre. Og jeg takker dig, Herre, fordi at der er opmundring og lægedom her i det ord, Herre, og i fællesskabet med dig, Herre, i Jesu navn, Herre. Amen.